Søren, Special Olympics håndbold herude i Team Esbjerg HK, det er et nyt initiativ. Hvorfor nu det? Jamen, vi er en klub, der er i stor udvikling, men vi synes også, at vi skal vise, at vi er en klub, der har plads til alle. Og så synes jeg, at Special Olympics det er helt rigtigt for ind også. Jeg har ikke prøvet det før, men jeg har været ude og se både Team Esbjerg og Ribe Esbjerg spille håndbold, og jeg har været ude og hjælpe herude. Hvad har du hjulpet med? Jeg kontrollerer ved Ribe Esbjerg. Og jeg hjælper med, hvis folk ikke kunne finde deres klasser. Altså, Parsport Danmark er gået ind i det her projekt, fordi det er en del af en større satsning på landsplan, hvor vi prøver at etablere Special Olympics idrætter i almene foreninger over hele Danmark. Og det er så blevet til håndbold her i Esbjerg. Der var et godt potentiale og en rigtig god klub, hvor vi kunne starte det. Og vi har haft fantastisk opbakning fra et fagligt hus også. Så det var helt oplagt at starte med noget holdtræning herovre. Er du nervøs? Lidt nervøs. Ja, det kan jeg godt forstå. Fordi mine ben de begynder at komme lidt stille og ryste. Det skal nok gå alt sammen. Ja. Jeg tror, der er en 20 stykker eller sådan noget. Og det er jo fantastisk det opbakning, vi har fået fra vores hovedsponsor til det faglige hus omkring det her, fordi det jo betyder jo alt, at man kan komme ud til så mange som overhovedet muligt. At ingen kunne ikke have gjort det, så det er et fantastisk samarbejde, vi har, og nu også med de nye hold, vi har fået ind her. Flokken herinde, det er en rigtig god blanding, som rigtig, man kan tydeligt se, at de har gavn af hinanden, og de gør hinanden gode, de bakker hinanden rigtig meget op. Hvad Jesper, du har tid til at komme her i aften, har du ikke nok i de håndbolddamer, du skal bøvle med til hverdag? Jo, der er masser af hold at træne i Team Esbjerg, men det her er alligevel noget af det, der ligger mit hjerte meget nært, og jeg synes, det er super hyggeligt at komme ud. Og selvom man nogle gange er lidt brugt, når man skal ud til de her skønne mennesker, jamen, så giver det mere energi end det tager. Hvem er din yndlingsspiller? Ja, det er lidt Team Esbjergs træner, de har fået Jesper Jensen. Ja. Er lidt, eller så Mikkel Hansen. Jeg blev ringet op af Søren Juel Christensen og spurgte, om det var noget for mig. Og vi har jo et hold for udviklingshemmet, eller havde et hold for udviklingshemmet i Skjern, mens jeg spillede derop. Det har de stadigvæk, og jamen, dem havde vi meget, meget tæt kontakt til. Og gennem så mange år, så lærte jeg nogle af spillerne at kende, også uden for håndboldbanen. Så på den måde, så tror jeg, at Søren han synes, at det kunne måske give mening, og derved spurgte han mig, og det synes jeg bare, det var fedt. Jeg betænkte mig ikke så lang tid før, sagde jeg.